Hvordan kan man se på en person, at han er besat? Der vil jeg godt prøve at forklare det, eller belyse det, ved at nævne, at et af de skrifter i verden, som har belyst det måske allerbedst, det er Søren Kierkegaards verdensberømte skrift, Begrebet angst. Der taler han om 2 former for angst. Angsten for det onde. Vi er alle sammen bange for det onde. Men han taler også om en angst for det gode. Hvad mener han med angsten for det gode? Det betyder, det er der, hvor vi er bange for at hengive os til livet. Hvor vi har sat os udenfor af den ene eller den anden grund. At der er vi besatte. Og det vil jeg godt give et eksempel, som jeg brugte dengang også du, Knud, gik til præst. Det er, synes jeg, et af de fineste eksempler på, hvad besættelse vil sige. Det er skrevet af digteren Morten Nielsen. Han var kun 18 år, da 2. verdenskrig brød ud. Og han prøver at spørge, hvorfor en i klassen, nemlig Tykke, blev besat. Hvorfor en i klassen blev nazist. Og han prøver at forstå, hvorfor Tykke blev det. Hvor begyndte egentlig denne besættelse hos denne dreng i klassen? Jeg kan lige sige, at Morten Nielsen døde under en våbeninstruktion i 1944. Han var medlem af en modstandsgruppe. Han prøver i sit digt, som han kalder Skæbne, at forstå, hvorfor Tykke blev nazist. Han blev nemlig besat. Og der fortæller Morten Nielsen om, at det gik langt tilbage. Det begyndte allerede i klassen, hvor Tykke blev drillet. Når han skulle hjem fra skole, så satte helvede på spring og væltede ham af cyklen, mens de andre bare stod og lå omkring. Og når en vikar kom ind i klassen i første mellem, så gjorde vikaren det for at redde sig selv. Så prøvede han at gøre Tykke til grin ved at spørge ham om, hvad 2 og 2 var. Og da så Tykke bliver 15 år og bliver forelsket, ja, så skete det værste, at den pige, der lå højst, det var hende, det hele galt. Hvor hun ligesom lagde ham ud og håner ham, som om han skulle kunne gøre sig forhåbninger hos hende. Og da så nazismen kom, der tog han hævn. Der gik han med skrårem og støvler på. Og der var han parat til at smadre et knogjern ind i munden på den anden, når den anden eller de andre skulle til muren. At det er egentlig besættelse. Det er det, hvor vi bliver besat af ondskab. Den ondskab, som vi alle sammen lægger navn til. Jeg vil gerne have lov til at læse digtet, eller citere det, digtet Skæbne, som jeg altså synes er en af de bedste digte til at forklare, hvad er dæmoni, besættelse. Morten Nielsens digt Skæbne lyder: hurtige lyse stemmer, der virvlede ud i det blå. Du var ulykkelig, Tykke. Men det kunne vi ikke forstå. Svedig og fed og dum, helvede satte på spring og væltede dig over cyklen. Vi stod og lå omkring. Du sad på den forreste bænk, græd ikke, nej, glo, glo, glo. Når en bange og vittig vikar spørger om 2 og 2. Vikar i første mellem falste en tynd disciplin ved at vende det hele mod dig, der forsvarsløst blev til grin. Og da det omsider blev forår for os, der var 15 år, og træerne stod og lyste over pigernes bløde hår, og du kom forsigtigt alvorligt, der skete det værste af alt, at den, der lå højst af os, var hende det hele gjaldt. Nu tager du hævn. Nu går du med skrårem og støvler på. Du løfter arm, og det skinner i øjnenes blege blå. For had og hån og trusler, det kan et menneske tage, men ikke det, nej aldrig. Det er jo grines af. Nu er du noget, Tykke, mand og partikammerat, og hvis vi en dag skal til muren, så er din hånd parat. Parat til at smadre et knogjern ind i min mund, når du slår. For nu vil du dræbe, Tykke, alle de onde år. Det synes jeg simpelthen er det bedste. Det jeg i hvert fald kender fra nyere tid om besættelse. At det er det, når vi er besat.
når vi kun har et ønske om at komme hinanden til livs. Så at også når vi spørger, hvem bærer skylden for besættelse, ja, så må vi sige, det gør vi alle sammen. Vi er alle sammen med. Enhver af os bærer skylden. Sådan som vi jo alle sammen kan blive besat af kedsomhed eller lede ved livet, når livet bliver tomt for os, og livet ikke længere fylder os med lyst til at leve det. Nogle de tror jo, at djævlen det er sådan et stort frygtindgydende monster med store tænder, store ører, lang hale og stor fallers. Har det noget med virkeligheden at gøre? Jeg givet det var så let, så er det jo meget lettere. Men det er jo det, at vi alle sammen må vurdere, hvad er det for nogle kræfter her, der er på spil. For det er jo det, man jo også fra gammel tid kalder djævlen for Lucifer. Lysets engel, at han er en falden engel. Han udgiver sig altid for det modsatte. Der er jo aldrig nogensinde nogen, der udgiver sig som onde. Men at man udgiver sig jo altid for noget andet. Man besmykker sig jo altid sine motiver. Både for at føre en selv bag lyset, og især, eller i hvert fald også de andre. Så givet det var så vel, at hver gang man så en djævel, der lignede en stor fallos, der kunne forføre alle pigerne, eller hver gang, eller at man bare kunne se, at en djævel havde lange horn og den slags. Hvis det var så vel, så var det meget lettere. Men hver af os må selv se, hvor er det djævlen er på spil. Hvis du spørger, hvor bor han, så bor han overalt, hvor livet er. Han er der overalt for at nedbryde det. Sådan som vi jo alle sammen på en eller anden måde godt kender til det fra os selv, at når vi på en eller anden måde mishandler livet, når vi mishandler naturen, når vi mishandler hinanden, at der er vi ude i djævelens ærende.